Hvad så, folkens? Det er mig, Casillo Gameplay. Velkommen tilbage til mere flysimulator. I dag sidder vi i cockpittet på en Air France Airbus A321 i gate Alpha 8 i Københavns Lufthavn. Kør intro nu. Så sidder vi i cockpittet på en Air France Airbus A321, og vi skal til... I kan sikkert gætte det, vi skal til Paris. Fordi vi sidder i en Air France. Så kan I sikkert gætte, at vi skal til Frankrig. Ja, okay. Så skal vi sgu lige have batterierne på her. Sådan der batterier. Quad GSX. Boom. Catering service. Vi får fra SAS. Handling by SAS, okay. Aircraft doors. Der. Sætter vi lige checklisten i gang her. Boom. Okay, let's start with the cockpit preparation checklist. Both on. Electrical power. External power on. Navigation lights. Good. Set on. Engine master. Let's see here. Both on. Initiate. Check normal. Landing gear check. Frankrijk. Eller Paris. Is off. Flat. Checked position. Speed brake lever. Check. Og vi er Air France 853. Idle. Cost index med 40. Og vi og vores flyve har det været 36.000 fod. Puh, her er et eller andet lort. Is on. Godt. Is on. Flatplan. Vi vil lette fra bane 12. Med en Lango One Bravo departure. Is off. Og efter check. Lango, så er det check. Check. Mike 611 til Lisbo. Check. Check. Så er det op og Zulu 703 til Lerbo. Check. Så er det op på Yankee 131 til Mobil. Godt. Insert. Perf, vi vil lette med flaps. 1. Vi vil lette med flaps 1. Godt. Okay, flat plan. Der. Arrival, vi vil lande på... Skal lige have lidt... Shot frem her, vi vil lande på... Ja, vi lander på... Bane... 8, left... Ja, vi tager ILS... Vi tager ILS 8, left... Med en... Fuck, hvor skal jeg blive med? Med en Mopi 5 Whiskey indkomst. Og vores... Og vores, ja. Vores barrel vil være 1387 fod. Ja, og ILS-frekvensen vil være 108,7 med og okay, med en kurs på 88. Boom. Skal lige få min telefon her. Så ligger, mens jeg lægger den her ind her. Godt.
Bum, så har vi sat den op. Skal vi lige tjekke det hele af dig her? Ground air, 767, 476. How about that? Don't call you right back. Godt. Hvis I ikke vidste, så den blå tekst, der er i bunden af MC'en, det er til, hvis vi skal lave indgå round-procedure. Men det regner ikke med, vi skal. Godt, så er catering service completed. Vi har en med ude i cockpitet, faktisk. Paris Lufthavn, vi skal til Paris' Charles de Gaulle, eller hvordan du nu udtaler det. Jeg udtaler det de Gaulle. Boarding. But mens vi boarder, så sætter vi lige autopiloten op her. 36, nej, det er forkert. Jo, det er rigtigt, faktisk. Der kommer den ene bagagevogn. Nu har jeg speedet lige op, så vi ikke behøver at vente så længe. Så vi hurtigere kan komme afsted. Der er sikkert mange flysimulator, andre flysimulator, let's players, som ikke gør. Men fordi jeg ikke har noget andet at lave, fordi jeg har flyet af sat op så meget vi kan indtil videre. Og what? Vi kørte lige ind igennem bygningen, det var ikke så godt. SAS. Boarding completed. Godt, så kan vi lukke alle dørene. Og så kan jetwing også godt køre væk. Captain, the cabin is secure. All passengers are aboard. Before start checklist. Closed and locked. Set on. Set on. Disconnected and off. Set on. Idle. Set on. Okay, push up the system, I'll tell you if it's not going to take it. Set. 1-0-1-0. 1-0-1-0. Og siden vi flyver i Europa, så er det HPA. Set on. Det er faktisk kun i Nordamerika, hvor de bruger i HG. Godt. Tager vi den der. Flight deck to ground. Go ahead. Push and departure, nose right. ATC clearance for start and taxi received. Nej, vi vil ikke starte. So please confirm ground equipment and services clear. Roger. Ground equipment and stairs clear. Doors closed and wheel chocks removed.
start both engines. Is okay. Hello, Captain. We're ready for pushback. Ja, det ved jeg godt. Fordi vi er ligesom... Ja. Bravo, Zulu. And you want 15 right, hold short of November. Locking you. On 15 right, hold short of November. Okay, on 15 right, hold short of November. Cactus 2043, runway 2 straight, taxi Alpha November, cross runway 15 right, hold short of runway 15 left. Alpha November, cross 15 right, hold short of 15 left, Cactus. Release pump brakes. Stop at 1520. So if you start moving. November 1, Zulu Mike, make the left turn on November. It'd be November, Bravo, Lima, Alpha departing. Og de add-ons, jeg bruger i denne video, det er Airport Enhancer HDX, Airbus X Extended og GSX. Det er de add-ons, jeg bruger. Synes, okay, I må gerne skrive i kommentaren. I skal huske at skrive i kommentaren, hvor jeg skal flyve fra, og hvor jeg skal flyve til, og med hvilket fly og med hvilket flyselskab. Flyselskab er ikke obligatorisk. Hvis I ikke kan finde noget, så skal jeg nok finde et med dem. Men I må gerne, og I skal også skrive i kommentarerne, om I vil høre, hvad for nogle add-ons jeg bruger i hver, om jeg skal sige, hvad for nogle add-ons jeg bruger i hver video. Fordi hvis I gerne vil høre det, så må jeg også gerne det. Engine 1 is og den der checklight, hvis I ikke allerede har regnet ud, så er checklisten, okay, som jeg bruger her, den der anden FMC, det er at følge med i, når du køber Airbus 6. Everything is clear. So signal to the right, please. Thank you, guys. Roger, good start. All clear signals at the right. Have a good flight. Let's proceed with the after start checklist. Check normal. Set off. Set off. Set. Check zero. Set. Check. Full left. Full left. Full right. Full right. Neutral. Neutral. Full up. Full up. Full down. Full down. Neutral. Neutral. Boom. 2 sekunder. Boom. Checked. Hand signal. Received. Checklist complete. Så venter vi lige på, at vi får have a good, de siger, have a good flight. Eller good trip, så der er taxi checklist. Taxi checklist. Set on. As required. Press pedal. Check zero. Max. Review. Check. Check. Set. Flight attendants, please prepare for takeoff. Before takeoff checklist. Checked. Are off. Check normal.
Echo, Bravo, November, Crown 25 right. TA and RA, tilde Bath. Stavio. Set on. Det er sådan, når vi kommer ind, at vi bare kan få en fuld til jer. Approaching 1, 2. Zulu Alpha, Bravo, 121.9. 11.9, Zulu Alpha and Bravo. On runway 1, 2. Okay, let's go. Take off. Manflex 53, SRS, Northwest Blue. Det siger man også, når man letter en rigtig flyver. Det begynder jeg også at sige, det flyver. De siger det kun, når de flyver Airbus, men det begynder jeg også at sige nu. Sådan til dem der på natten, så man kan sige det der med man, flex og med også flex nummer, SAS og autotrøje og også trykket på blå. Climb thrust. Okay, autopilot. Autopilot is on. Flaps up. After takeoff checklist. Engine mode selected. Check normal. Disarmed. Check retracted. Gear up, lights off. Set off. Both on. Are off. Check. 1 0 1 0 1 0 1 0. Godt, så vil jeg sætte noget musik på, mens vi climber, så nu sætter jeg noget musik på. We'll be right back.
fald så er vi oppe i flyvehøjden, og nu vil jeg møde jer igen, når vi skal til at descende det, så ses når vi skal til at descende det. Nå folkens, som I kan se her er top of descent i ved at komme, så nu ser vi lige her, hvor langt ned vi skal. Vi skal ned til 5.000 fod, okay. Så det sætter jeg så ind i her. Autopiloten, så når vi passerer top of descent, så skal vi ned på 5.000. Descent preparation checklist is on or off. Receive standard check. Initiating descent. Radar tilt. Så lige constraints til her. Der er nogle enkelte constraints, så vi kan ikke sende det hele vejen ned til at starte med. Jeg gjorde noget lort her. Det var ikke så godt. Jeg kom til at tage en forkert departure. Jeg er så forkert, da jeg tog. Det var ikke så godt. Nå, fuck det. Airborne 5264, direct to the Yachting Aldoza.
Ja, jeg har ikke så meget snak om, når jeg sidder og flyver. Men hvis vejret er sådan her indtil videre, så kan vi godt lande uden autopiloten, når vi når til minimum altitude. Men det er ikke sådan, de sætter minimum altitude i virkeligheden. I virkeligheden er minimum altitude ikke så langt, kun 200 fod over jorden. Det er der, hvis de ikke kan se banen, når de er den højde, så skal de lave en go-around-procedure. Men jeg sætter den sådan i sådan 1000 fod over lufthavnens højde. Fordi når jeg gør det, så hvis jeg ikke vidste, det er fuldstændig tåget. Men når jeg når den højde, så bestemmer jeg, om jeg vil autolande, om flyet skal autolande, eller om jeg skal selv lande, eller om jeg selv vil lande det. Men hvis jeg selv vil lande det på det tidspunkt, så slår jeg autopiloten fra, selvfølgelig. Lights on.
already cleared ILS, runway 19 left approach. Cleared ILS, 19 left. Is this 6? What if I... Approach checklist. Check. Stowed. Check. Check. Standard. Number 3630, you're 8 miles from Simcoe, cleared ILS 2019 center approach. Cleared ILS 2019 center approach, number 3630. Strong bound meter. 7,000. Meter 5017, Potomac approach, roger, runway 197. Barrel reference set, cross check. 1009. 1009. There 260 off, Juliet, Potomac approach, roger. Pulse altimeter 2986. 6 meter for Juliet. Excellent, 645, maintain 180 knots or greater to Dombey and contact Dulles Tower 120.1. Stand 180 to Dombey and Tower 120.1. Jeg har lige om lidt til at se, at vi activate approach, activate approach phase. Det gør vi sgu nu. Flight attendants, please prepare for landing. Det gør man, når man når til noget, der hedder diesel point. Det betyder, at man skal begynde at sætte flaps og sådan noget. Så jeg lige localiser den her. Så når vi har fanget det, så sætter vi approach mode. TC right position at Holt, downwind 1322. Localizer alive. Flaps 1. Oh, approach mode. 140 on the turn, cleared. Definitely 426, turn right on zero, hold short, downwind 2-2-right, remain at 3-2-2. Så skulle vi gerne følge glideslopet her. Hvad fanden laver den? Vi skal sgu derned af. Sådan der. Så har vi lige to store lufthavne lige ved siden af hinanden. Så, så vidt jeg ved, så skulle vi lande der. Så er lige airport på. Southwest 1322.
Flaps full. Landing checklist. Down and locked, 3 green. Check arm. Medium. Are on. Set. Check, no blue. Minimum. $1,000. Approaching 08 left. $500. $300. $100. 70, 60, 50, 40, 30, 20, 10, retard 5. Target F77. Correct 143, box ground, push in the track. Correct 143, box ground, push in the track. After landing checklist. Exterior lights. Checked. Ground spoilers. Set off. Engine mode selector. Check normal. Check retracted. Check standby. Check is on.
JetBlue 471, ready to taxi. JetBlue 471, roger, on a future right, taxi via Alpha November, cross on a 15 right, hold short on a 15 left. Cross 15 right, short 15 left, that's Alpha and November, going to CQ right, JetBlue 471. Så drejer vi lige her. Parking check. Shocks set. Parking brake released. Engine master. Both off. That's 2043 ready for test. Set off. Beacon lights. Set off. Exterior lights. 2043 lost. Set off. Alpha hold short Charlie. Check one with you direct. Are off. Go Alpha hold short of Charlie. Captain 2043. Set off. Hvis jeg havde fløjet i normal tid hele vejen her, så havde det taget 2 timer og 5 minutter at komme herhen. Så slukker vi for uret, og så slukker vi for flyet.
Nå, så velkommen til Frankrig. Velkommen til Paris, Charles de Gaulle, Lufthavn i Frankrig. Husk at skrive i kommentaren med hvilken lufthavn jeg skal flyve fra, og hvilken lufthavn jeg skal flyve til, og hvilket fly jeg skal flyve med, og gerne flyselskab, men det er ikke obligatorisk at skrive et flyselskab, fordi hvis I ikke kan finde et, så skal jeg nok finde et for jer. Men ja, så vil jeg sige, ses næste gang i flysimulator. Og husk, folkens, jeg flyver ikke, før der er blevet sagt i kommentarerne, hvor jeg skal flyve, hvor jeg skrevet i kommentarerne, det er, som jeg har sagt til. Nå, men så vil jeg sige, ses næste gang i flysimulator. Hej, hej, folkens.